alle sammen. I dag skal vi spille noget Battlefield Heroes. Det er episode 1. Jamen, lad os spille det. Play now. Jeg sidder lidt lige efter en server. Og når jeg kommer ind på serveren, så er jeg straks tilbage. Så er jeg tilbage. Og jeg er sniper. Yes, lad os... hvad skete der? Nå. Shit. 4-4. Shit. 4. Holy shit. Okay, der. Jeg kan se ham der. Døde han? Ja, han døde. Hej med dig. Tak. For livet. I måske, hvis jeg ikke siger så meget. Hvad fanden? Hvad fuck? Skete der, da jeg skød ham flere gange? Hvordan kunne han så ikke dø? Au, hvad fanden? Man, jeg er elendig til at spille. Jeg har aldrig fået det at spille i dag. Okay, der er en derovre. Dræb jeg? Nej, det gør jeg ikke. Ja. Så lad os tage en bil og køre. Okay, A og B. Nej! Hvor var han henne? Ej, altså, come on. Der er en der. Nå, det var bare ham. Nå. Det var en fra min team. Jamen, lad os finde nummer 3. Jeg er kun level 2 i det her spil, så jeg er ikke lige så god. Jeg tror, jeg tager den der bil der. Og I må undskylde, hvis jeg ikke har så mange Minecraft-videoer. Fordi jeg ikke har haft så meget lyst til at... Okay. Ja, vi vandt! Yes, man! Dun, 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 dun,
Det er dårligt, mand. Vi vandt. Sådan, mand. Kom så. Nå, okay, jeg kom det ikke lige op. Øv. Nå, men... Skal vi bare ind. Når jeg kommer tilbage, når vi er kommet ind i banen. Så er jeg tilbage. Så skal vi lige dræbe nogen. Den der. Okay, jeg elsker den her bane. Den er så fed. Jeg nakkede ham. Yeah, man. Han tror, han kommer herover mig. Det kan han bare ikke. Jeg nakkede ham. Ja. Det er dårligt, det her spil er. Det er svært at få penge. Det synes jeg. Fanden, nå nu. Hvad fanden? Sådan der. Jeg har dræbt 2. Kom så. Hvor er du henne? Nej, jeg fik ham ikke. Okay, den derovre. Jeg er væk død. Så døde jeg. Jo. Mand. Hvor satan det? Han springer sig selv i luften. Han prøvede det i hvert fald. Jeg har sagt det ikke så godt. What? Okay, han var syg, ham der. Jeg skød ham i hovedet af muligheden, døde han ikke. Det er sådan en dårlig sniper. Det er også en dårlig sniper, jeg har. Yeah! Så fik jeg ham da. Hvad fanden? Amen. Au! Au!
Sådan. Jeg dræbte ham. Jubi! Satans. Ja, mand. Sådan der. Au, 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 au. What? Det var nederen, det der. I må undskylde, hvis jeg ikke siger så meget. Det er fordi, at jeg tænker kun på at dræbe lige nu. Altså, I ved godt, hvad jeg mener. Jeg tænker kun på at dræbe lige nu. Oh shit. What? Godt skudt. Kings af 16. M99. Oh my god, det er noget. Jeg tror jeg er level op. Ja, jeg er level op, men jeg tror jeg er level 4 nu. Jeg kan se, det var... Ja, så dræbte jeg ham, du. Ja, så har jeg fået kills. Jeg tror, så den her vej. Jeg dræbte dig. Så har jeg 6 kills. Shit. Jo, så fik han det. Det var ærgerligt. Det var ærgerligt. Næsten 10 sekunder har vi vundet det hele. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vi har vundet. Yes! Yes! GG. Hvis ikke ved, hvad GG står for, det står for Good Game. Så, vi har vundet. Yes. Der kommer 100% episode mere af Battlefield Heroes. Wow, jeg får 5. Wow. Ja, level 3. Kom så, level 4, level 4, level 4, level 4, level 4. Ej, det var ærgerligt. Men jeg tror på level 4 næste episode. Man ved aldrig. Men, ja. Men, jeps, tak fordi I så med. Husk at subscribe og like. Vi ses til næste episode. I må have en god dag. Vi ses.